Hi, so dein Gig, du hast Lehn? Det kan jeg godt lide. Han sagde, at det der Lars ser ud til at have det rigtig godt. Det glæder mig at høre. Vil du have en kop te? Ja, gerne. Tak. Velbekomme. Hvor er Stine så endelig? Det var lidt fjollet her til aften. Vi var nødt til at læse det lille havfru tre gange, før de fældig så. De elsker bare det eventyr. Og jeg elsker dig, Anna. Ja, vi er virkelig glade for at have dig hos os. Vi har aldrig haft så god en barnepige. Mange tak, Iben. Jeg er også rigtig glad for at være hos jer. Borostine er vidunderlig, og jeg føler mig meget velkommen i jeres familie. Det er et stort skridt i din alder at tage så langt væk hjemmefra, og det er sikkert ikke altid let. Har du egentlig tit hjemme ved? Ja, en gang imellem. Jeg savner tit min bedste veninde, Johanna. Det er bare ikke det samme, kun at snakkes vel i telefonen eller på mailen. Det er en skam, at du ikke kender hende. Jeg er sikker på, at I vil kunne lide hinanden. Hun er bare så sjov. Har du ikke lyst til at invitere hende herop? Må jeg det? Selvfølgelig. Vi har plads nok, og så kan jeg jo lære hende at kende. Virkelig? Ja. Tusind tak, Iben. Det er... Jeg ringer til hende i morges. Måske hun kan allerede komme i efterårsferie. Ja, gør det. Oh, det er fint.